Okay, kommentar. Det er muligheden for netop Kevin Mensah. Udmærket forlænget af Victor Palsson. Det er jo hele tiden den her lange bold frem mod Bjerregaard. Kevin Mensah finder igen rum. McGrath får lagt den af til Ryan Johnson Laursen, og det er selvfølgelig ikke så tit, at han befinder sig i situationer som den der. Har Esbjerg spillet, siden de vandt deres seneste sejr imod OB. Seneste 3 har Horsens ikke vundet. Andre Bjerregaard tager et for langt træk, og den er også vinklet ud af linjedommeren modsat. Det er ellers en god bold, han får at arbejde med der. Så kommer Kevin Mensah og også Kasper Nielsen med. Der er muligheder. Peter Nyman er ude af balance. Frederik Møller godt kommet tilbage. Hansen i første omgang. Halskær. Kæmpe mulighed. Kampens største mulighed. Sker det lidt det, som på Esbjergs problem for forleden mod Nordsjælland, at de simpelthen ikke sidder tæt nok på modstanderne. Peter Nyman. Så Kasper Nielsen rundtosset, og første egentlige chance til Horsens af Andre Bjerregaard. Det er stor kredit til Peter Nyman. Sparkes. Med masser af plads. Conor O'Brien, og han har problemer derinde i Højbjerg. Og det ser usikkert ud. Og det, lad os bare sige, det var kampens næststørste chance. Både Wilson Poulsen og Mensah ligger ind i feltet. Det er det Mads Wilson med en stor mulighed, hen ved fri hætter. For lige bevæget sig væk fra Horsens forsvaret. Endnu en gang er der kommunikation og kort afstand imellem Tjempe og Sané. Der ligger den godt. Kæmpe redning af Højbjerg i første omgang, men indskiftet Jeppe Mehl. Nej, det er Finn Bogerson. Så vi ser jo Horsens med 4 mand herinde centralt. Det er ham, der kommer foran. Godt lavet af Jeppe Højbjerg. Han kommer til bold. Marbil kommer på bagkant af færingen her. Den er sparket fra en spidsvinkel, men dejlig opportunistisk af Hallo Hansen. Den Bogerson lægger den ellers af. God vendinger herinde af Kasper Nielsen. Og venstrefods afslutning af Kasper Nielsen fra samme position som Mensah sparkede. Men det kan være mere farligt, at ikke kan skabe kampene bedre, men gode billeder med Bo Henriksen her. Ja, det er ikke pokalfinalen, de har vundet, men det er altså 3 vigtige point efter 3 nederlag.